Jeg hedder Morten. Jeg er erhvervschef hos EA Biler her i Hillerød. Og jeg vil gerne vise jer vores nye kassebil fra Toyota, som er årets varebil 2017. Den hedder en Toyota Pro Ace. Den fås i rigtig mange forskellige varianter. Pro Ace kan fås i tre størrelser. Det vil sige en kort, en mellem og en lang. Den her, vi står ved her, det er den lange. Og den er op til 2,80 m i varerummet. Det betyder, at der for eksempel kan stå en hel plade i. Den kan ligeledes laste op til 1400 kg inde bag, og den kan tage helt op til 2500 kg på krogen. På CR Biler har vi Pro Ace i mange varianter. En ting, som vi har her, er en færdig opbygget kølebil. Det er en dansk opbygning med en 40 mm isolering i siden. Det gør, at den på en varm sommerdag kan den holde mellem 0 og 5 grader, også med mange døroplukninger. Bilen er bygget op her, den er klar til omgående levering. Her kan man se opbygningen fra siden. Det er en fantastisk flot opbygning, som er meget nem at gøre ren. Der er blandt andet gulvafløb i hjørnet, således at man kan spule og rengøre. En ting, der er værd at bemærke på den her i forhold til rigtig mange andre kølebiler, det er, at på taget, hvor normalt at kompressoren sidder, har vi ikke noget her. Det sidder i motorrummet, således at den her bil den kan køre lige gennem vaskehal. Super nem og nem at bruge. Det nye skud på stammen her har et lad på i længden 2,60 m. Det fås både, som I kan se her, som trælad, men det kan også fås som aluminiumslad, eller du kan sågar få den som en lille boks. Bilen kan laste 1200 kg på ladet, og den må stadigvæk tage 2,5 ton på hængertrækket. Den kører langt på literen, kvad dens aerodynamik og lille lad. Selvom det er en ladbil, så er det stadigvæk en fuld Pro Ace. Det vil sige, at du har stadigvæk aircondition, du har stadigvæk fartpilot, du har stadig Bluetooth, du har stadig alt det samme komfortudstyr, som du har i en hvilken som helst anden. På CR Biler får du altid et godt tilbud, hvad end du vil købe eller lease. Vi glæder os til at se dig.